denne her video vil vi guide dig til en god privatøkonomi. Her er 5 gode råd til, hvordan du når en rigtig god privatøkonomi. Nummer 1. Lav et budget. Her ser du et eksempel på en fast udgift, nemlig bolig, og på nogle variable udgifter. Dine indtægter minus dine faste udgifter kaldes rådighedsbeløbet. Med et budget bruger du ikke flere penge, end du har. Nummer 2. Køb kun det nødvendige i en kriseperiode. Eksempel på nødvendige ting. Eksempel på de unødvendige ting. Du kan aldrig fjerne dine variable udgifter fra dit budget, men kun sørge for, at de bliver mindre, ved at du ikke køber unødvendige ting. Det er vigtigt, at du holder øje med dine indtægter og udgifter, da du på den måde får et overblik over, hvor meget du bruger og hvor mange penge du tjener. Nummer 3. Optag ikke lån. 1 krone bliver til 2 kroner, 2 kroner bliver til 3 kroner, og til sidst har du en gæld, du skal afbetale resten af dit liv. Nummer 4. Skab en uafhængig økonomi. Du er nødt til at være uafhængig af dine forældre, for at du selv kan få styr på din egen økonomi. Det er ikke dine forældres økonomi, men din. Dine forældre kan ikke altid være der for dig, så du bliver nødt til at styre på dine egne indtægter og udgifter på et eller andet tidspunkt. Så hvorfor ikke starte nu? Nummer 5. Optag ikke kassekredit. Ekstra penge på kontoen, som du frit kan hæve, det lyder godt, ikke? Men det er det ikke. For en kassekredit giver dig ligesom et lån, en gæld, som kan følge dig langt op i livet.